Hej og velkommen til. Det her det er den 6. video, altså live video. 7. hvis man tæller live Q&A med fra weekenden. Den tæller ikke rigtigt, fordi det er jo ikke sådan en teknikvideo. I dag der skal det jo handle om skridtet mellem benene. Så, og jeg kan se Lisa, hun ser med. Jeg starter lige med at byde velkommen, og så går vi i gang. Og som du kan se, så strikker jeg derud af. Jeg er der ikke helt. Måske når jeg der til, måske ikke, og så må jeg travle lidt op. Nu får vi at se, hvor hurtigt jeg kan være. Der er i hvert fald mange, der ser med nu her. Det er rigtig, rigtig skønt. Så yes. Hej Mette, hej Kate, hej Elisabeth, hej Lene. Velkommen til. Dejligt at se jer. Så det er den faste kerne, nogle af jer kan jeg se. Det er tit de samme, der når at ser med live. Hej Lene. Sådan der. Yes. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan det står til hjemme hos dig. Hvor langt er du nået? Sidder du ligesom mig lige nu her og lige kæmper med lige at nå op til skridtet? Eller er du der allerede? Og hej Heidi. Og så ved jeg jo også, der er nogen, der faktisk allerede er færdige, og nogen, der er i gang med par nummer to. Og nogen, der overvejer par nummer to. Så når jeg ikke helt er der endnu, så er det jo, fordi jeg også er i gang med at lave promovering og materiale til min strikkebootcamp, der starter i uge 10. Og det vil jeg også rigtig gerne invitere jer med til. Hej Heidi. Og hvad hedder det? Jeg kommer til at dele en reklamevideo herinde, som man kan se. Lene, hun siger, hun mangler et halvt ben. Åh, det glæder mig, jeg ikke er den eneste. Så den kommer i hvert fald på nu herinde så længe. Nu skal jeg lige se, nu kan jeg godt lave en udtagning her. Forkert vej. Så i dag der har jeg faktisk lige lavet en lang promoveringsvideo, som der er blevet lagt op. Så det var sådan lige ikke det, jeg vidste. Så det var meget sjovt. Så nu der kommer der flere på. Lene og Janne og Louise, velkommen til. Så ja. Heidi, hun mangler bare at lukke af og montere elastikken. Så bare danselæren, hun ikke har nået at føde, tænker jeg, Heidi, har hun det? Det har hun ikke, vel? Hej Art, velkommen til. Og hej Susie. Sådan der. Så begynder det ligesom, så begynder der at ske noget nu. Nu er der mange, der ser med. Hvad hedder det? Jeg fik et spørgsmål under live Q&A, som jeg lige vil dele med jer her i weekenden. Det var, hvad nu, når man har slået op her masker mellem benene, 8-talsopslaget, og det er blevet lidt for løst. Kan det så strammes op? Kan man gøre noget? Hej Susanne, og hej Lilian. Og det kan man faktisk godt. Man kan godt gøre lidt, og det kommer jeg til at vise jer, hvordan at man lige kan stramme det lidt op, og hvis man ikke rigtig kan få det strammet, så kan man i hvert fald brodere ovenpå med nogle maskesting, sådan, så man ligesom får det skjult inde bagved. Så. Og Louise, hun er også ved andet ben. Jeg glemte at tage ud. Sådan. Jeg mangler bare en udtagning mere, så er jeg der. Så, men det kan godt være, nu ser vi lige, om vi er ved at være dem, der kommer på, eller om der er lidt flere, der lige popper på, fordi at ellers så må jeg bare travle lidt op bagefter. Det er jo sket før, også med foden. Så når hun har fået en fin lille pige, og det var godt, så er det med at få strømpebukserne afsted, og ikke lade dem hænge i monteringen, ligesom jeg gør. Og ja, de ligger der jo stadigvæk, de pink cyklamefarvede, jeg har lavet. De ligger stadigvæk uden elastik i. Nu tænker jeg, at de får elastik samtidig med den her. Og Lene, du er i gang med par nummer 3. Hold kæft, det er sejt. Ej, hvor godt. Sådan der. Sejt gået. Det synes jeg. Så. Ja. Har du nogen, du strikker til, Line? Det kan jeg faktisk ikke huske. Eller sælger du, eller forærer det væk? Det kan, ja, jeg kan faktisk ikke huske det. Det beklager jeg. Jeg plejer ellers godt at kunne huske, hvad de fleste af jer gør med jeres strik. Så. Og jeg er spændt på Mette, der også skal i gang med par nummer 2, der har strikket de grønne strømpebukser til 3-året. Om hvad det er, der kommer på pindene nu. Og Art, hun er tæt på aflukningen, og så skal du lige have strammet op i skridtet lige præcis, ja.
Ja, Lene, hun strikker til sit barnebarn. Det var godt. Heldig barnebarn. Og hun holder barsel i denne og næste uge. Er hun sådan en af dem, der bare lige har født, og så er hun klar igen til at træne og danse? Nu skal jeg jo ikke sige noget, for jeg var jo også rimelig hurtigt tilbage på pinden her med mit arbejde, jo sådan er det. Men træning, det er faktisk først lige kommet lidt i gang med. Puha, det er hårdt. Sådan der. Og Susie, hun har to par færdige, og tror lige, du skal trække et par uden fod også, som leggings. Ja. Og der gav jeg jo også et godt tip her, da vi var live. Hvad hedder det? Med at man kan, hvad hedder det, enten lave en foldet kant eller en ribkant. Mette, hun skriver, du sprang lige ind og strikkede en trøje af en nederdel siden sidst. Så du skal først i gang med de næste strømpebukser nu. Og Mette, det lyder lidt som om, at med den fart, du har på, så skal du da nok kunne nå det. Hold op, mand. Det går stærkt. Der ryger noget af pindene hjemme ved dig. Jeg vil ønske, at jeg kunne sige det samme her. Tæller det, hvis man har strikket sådan to minier her. Det er til bootcampen. Og nogle raglandprøver. Videoerne, de skal jo lige produceres også. Så det har jeg gang i. Og så har jeg haft gang i nogle projekter til hendes verden i uge 10. Det har jeg jo nævnt et par gange. Der kommer der i hendes verden et helt tillæg for min hånd af. Så, og det er godt med det. Og det er så voksenstrik. Det er ikke babystrik dengang. Så mini tæller helt sikkert. Ved du hvad, så har jeg faktisk strikket to svætter. Både ned fra op og op fra jer ned. Så nu er jeg næsten lige ved at være der. Kan I holde til det? Er det okay, eller skal jeg springe direkte på at vise det? Man kan lige sige i kommentarfeltet, hvis man skriver et ettal, så betyder det, at det er okay, jeg lige sidder og småsnakker og lige strikker klar. Og et total, så betyder det, at hvad hedder det, at jeg bare skal springe på og vise det, lige så snart jeg er nået til omgangsstart. Hej Katrine, velkommen til. Dejligt at se dig. Katrine, det er jo en af mine kollegaer. Så Katrine, hun er også strikdesigner og har også udgivet en del bøger. Så og det ser ud, som om I godt kan holde til, at jeg lige sidder og sniksnakker. Det er godt at få den med her. Jeg har ellers både strikket i bilen i dag og alt muligt. Ja, Heidi, du må have fat i hendes verden i uge 10. Det er farverigt, Heidi, du vil elske det. Jeg giver den max gas. Alle siger et, der er ikke kommet en eneste toer endnu. Åh, det er dejligt. Så jeg strikker også, jeg strikker så stærkt jeg kan, mens jeg snakker, uden at strikke fejl. Men jeg tror ikke, jeg vinder DM i hurtig strik. Katrine, du er kommet bagud. Du er først lige blevet færdig med fod nummer 2. Du er ikke den eneste, der er der. Jeg er også bagud. Altså, jeg er ikke lige blevet færdig med fod nummer 2. Det var jeg faktisk i går morges. Der blev jeg færdig med hælen. Så der er blevet speedstrikket derudaf. Det var godt, at vi havde et par gode serier at se i går aftes. Så nu er vi jo blevet færdige med at se Vikings, så nu ser vi Modern Family og Travelers over på Netflix. Så vi er sprunget fra HBO over på Netflix nu. Hej Lotte, velkommen til. Og Lotte, hvis du tænker, Charlotte, hun sidder bare og snakker, hun viser dig ikke noget, så er det helt korrekt. Jeg sidder og småsnakker, mens jeg lige når at strikke det sidste her. Sådan der. Nu skal jeg lige måle lige om lidt. Nu skal jeg lige tælle, at jeg har alle maskerne. Så, ja. Er der nogen spørgsmål ellers, ud over det der med at få strammet lidt op i 8-talsopslaget? Altså, efter at man har strikket en 5-6 cm, man i hvert fald ikke gider at travle op. Altså, jeg kender det godt selv, hvis red hvad reddes kan, ikke? Så. Yes. Jeg tæller lige en gang her. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 20. 2, 4, 6, 8, 30. 2, 4. Jeg mangler en udtaling, og det må være lige ved at være på falderevet. Ja. To omgange mere, så skal jeg tage ud. Sådan der. Hej Lisen, velkommen til. Dejligt at se så mange, der ser med. Ja, i mellemtiden så kan jeg jo lige sige, at i uge 10, 11, 12, 13 og 14, der holder jeg jo min årlige strikkebootcamp. Og det bliver, hvad hedder det, den første af to omgange. Jeg holder den igen til efteråret, præcis den samme bootcamp en gang til. Og der kommer det jo til at handle om at rokke sin ragland. Altså,
hvad kan man gøre, når man har sådan en ravlende opskrift fra hvilken som helst strikdesigner eller bog, og man bare gerne lige vil ind og lige give et twist, så det bliver ens egen. Det kunne for eksempel være, hvis man nu havde købt opskriften på den her, så man tænker, at det kan da godt være, at Charlotte hun gider have sådan en, der sidder helt op i halsen. Men det gider jeg ikke. Så kan man jo for eksempel lære at lave halsudskæringer, forskellige typer af halsudskæringer. Vi kommer til at arbejde med vendepinde i nakken. Ældre opskrifter har jo oftest ikke vendepinde i nakken, og rigtig mange nye har, og hvad skal det til for? Er det overhovedet nødvendigt, og hvornår er det, man skal bruge dem? Det kommer jeg ind på. Og så kommer jeg ind på, hvis man nu også igen, det her det er jo sådan en helt plain en, bare med striber. Hvad nu, hvis man strikker den i ens farve, og man gerne vil have, der skete lidt her ved raglanden, så får man 15 fine små mønstre, man kan sætte ind i sin ravland. Så, og Lotte, hun siger, hun kigger med, men ser nok mest på min nye barnbarn. Det kan jeg godt forstå, det vil jeg også gøre. Der leger hun var helt lille, jeg kunne slet ikke lade være med at kigge på hende. Det kan jeg stadigvæk ikke. Hun er jo en lille lækker laks. Så, og vi kommer ind på at custom fitte. Vi har jo alle sammen kroppe, der er forskellige. Så, og det er ren reklame, det her lige nu. Det skal I vide. Så hvis man ikke vil reklame, så kan man lige tage en kop kaffe eller et eller andet. Så, men, hvad hedder det? Heidi, ved du hvad? Det, her, det kommer jeg også til at vise dig, når vi når dertil. Heidi, hun siger, hun tænker på at sy maskerne ned på bagsiden, i stedet for at lukke af og derefter sy løbegangen. Det viser jeg nemlig også lige, fordi det er også en teknik, man sagtens kan bruge, som der er rigtig, rigtig, rigtig fin. Så, godt. Jeg vender lige tilbage. Det kunne være, at man havde en krop, hvor man måske har... Man er højere end de fleste. Man er lavere end de fleste. Hvor kan man forkorte? Hvor kan man forlænge? Det ville være pænt, hvis der var lidt taljering. Man har store bryster. Det kunne være pænt lige at lægge nogle vendepinde ind, så det ikke sidder og bulker for meget. Eller man har, som jeg har... Der var en gang, jeg var gravid, og jeg lavede vendepinde over maven. Nu har jeg bare topmave, så kan den også lige få en lille gang vendepinde. Altså, jeg kunne også bare træne. Så det skal vi lige beslutte i næste opskrift, eller næste bluse, jeg skal strikke til mig selv. Skal jeg træne, eller skal jeg strikke vendepinde? Og det kommer vi ind på også. Og så selvfølgelig, hvilke snit er pænt til dig i halsen. Altså, skal du have en udskæring, en bådudskæring, en lille smule hals, eller hvad hedder det, en dyb halsudskæring, hvad kan være pænt? Fordi det er faktisk ikke alle, altså den ravland, der bare sidder lige heroppe i halsen, det er lige pænt til alle. Det er det jo bestemt slet ikke. Så det kommer vi ind på. Og ja, man får jo et kompendie hver uge med nogle opgaver i. Det får man på mail. Og så foregår alt undervisning ellers over i en Facebook-gruppe, hvor jeg går live, ligesom jeg gør her. Så bliver alle videoerne, de bliver gemt over i en lukket videosamling på YouTube, som kun medlemmerne har adgang til. Gruppen er også fuldstændig lukket. Ingen kan komme ind og kigge i den. Det er... fordi det er et af mine betalte kurser. Ikke ligesom den her, hvor vi er mere gratis, og det bare er for hyggens skyld. Så er det noget af det, jeg lever af. Og skal vi selv have en opskrift klar til at arbejde med på bootcampen, eller er der en basisopskrift med? Der kommer en basisopskrift med, men man kan også arbejde med en opskrift, man har, som man rigtig gerne vil arbejde med i stedet for. Hvis man nu hellere vil strikke i noget andet garn, på nogle andre pinde, en anden strikkefasthed osv. Og det leder mig jo lige ind på, Mette, at man kommer også til at kunne lige have lidt basis hovedregning til, hvis det der med strikkefastheden den ikke lige passer 100% i forhold til opskriften. Så alt sådan noget, det kommer ind på. Og det er 5 uger, efterfølgende 3 uger, hvor det er, at jeg ligesom er til rådighed og svarer på spørgsmål. Og det kommer til at koste 250 kroner. Jeg skal nok lige smide et link ind her ovenover. Den her til, hvor man kan læse mere. Og blive skrevet på ventelisten. Og ventelisten, det er jo altså en nyhedsbrev liste. Men den fungerer ikke helt som nyhedsbrevsliste. Fordi det er bare en venteliste, sådan, så man får besked om, når jeg slår op til salg. For det er sådan, at der bliver kun åben for salg i uge 9. Og der er kun åben for salg i en uge. Sådan har jeg valgt at køre det. Det gjorde jeg sidste år, det var rigtig, rigtig godt. Tak, Katrine. Katrine, hun siger, hun er ret vild med e-bogen, og den måde, den viser de enkelte størrelser på.
Det er jeg glad for. Det er jeg også selv ret vild med og ret stolt af. Det er super cool, at det kunne lade sig gøre og udvikle. Så det kommer til at være meget mere om i fremtiden. Så min store drøm er, at jeg også kunne lave mine opskrifter sådan, men jeg har simpelthen ikke råd til selv at få dem sat op, fordi det er bare mega dyrt. Og ja, så sådan bliver det ikke lige foreløbigt. Lige nu, der er mine enkelte opskrifter, det er bare pdf'er. Helt almindelige pdf'er. Så ja. Så det var i hvert fald lige lidt om strikkebootcampen, og nu er jeg lige ved at være der, så skal jeg lige måle en gang. Så var det lige hurtigt 3 cm, jeg strikkede? Det synes jeg. Og lige nu siger jeg, det er så smart. Åh, det er jeg glad. Det skal jeg altså lige give videre. Det ved jeg, der er nogen, der bliver rigtig, rigtig glade for at høre. Både koder og forlag og det hele. Så måler vi lige her på øjemål her. Ikke helt lige lange. Jeg stiller dem til nu, og så travler jeg op bagefter, fordi at en hel centimeter, det synes jeg alligevel er synd, hvis I skal sidde og vente på. Sådan der. Så er det lige, I kender det hele her. Hele beduljen her. Sådan der. Sådan. Så skal jeg lige stramme godt til. Sådan der. Vend kamera. Ui, ikke vælte kamera, bare vend. Sådan der. Godt. Og så har jeg lige noget garn, der ligger i vejen her. Sådan her. Jeg har en, der ligger her på hvilepinden. Og så har jeg mine strømpebukser her. Mette, hun siger, når man måler benlængden efter et konkret barn, måler man så for skridtet til den inderste knog på foden. Ja, eller så langt, som du rigtig gerne vil have dem, vil jeg sige. Fordi nu sidder I jo her og strikker med, så er det meget nemmere at custom fitte sin længde. Og det var det, jeg var inde på i video nummer 4. Video nummer 5, der beskriver jeg, hvordan jeg gjorde det. Men ellers er det ja, lige ned til der, hvor knoglen den begynder, altså ned mod foden, ikke op mod benet. Eller op mod skridtet, men ned mod foden. Så yes. Nu har jeg bukserne liggende her. Det var lige min måler. Sådan der. Godt. Hvad hedder det? Jeg har min udtagninger, dem har jeg liggende her. Og det her, det er ude på benene, og det her, det er inde ved skridtet. Og så skal vi jo have slået masker op. Nu slår jeg bare et tilfældigt antal masker op, fordi at jeg jo skal travle lidt op bagefter, fordi ikke er lige lange. Så. så kan man lære det. Og jeg vender dem igen, sådan så de har, udtagningerne her. Og så sætter jeg 2 markører. Sådan der. Bip. Og bip. Sådan der. Godt. Så skal jeg bare lige have den her til at ligge herovre bagved. Nogle gange så er det også lettest at sætte markørerne efterfølgende. Altså når man strikker rundt. Men nu viser jeg bare lige her, at jeg sætter mine markører. Og så laver jeg jo bare mit 8-talsopslag, og jeg kører dem lige lidt ned her. Op over, ned under. Stram lidt til. Op over, nedenunder. Og se, hvis jeg gør sådan her, så bliver det løst. Det kan I næsten se. Så bliver det løst. Det går ikke. Så jeg strammer lige til her, og så strammer jeg lige igen her. Godt så. Sådan der. Men nu laver jeg det lige lidt løst her, for jeg jo alligevel skal travle op og alt det der. Godt. Sådan der. Nedenunder, den kommer her bagfra. Godt. Og så skal jeg lige se. Skal jeg lige have det hele vendt her igen. Fordi at jeg skal jo til at strikke videre på mit andet ben. Og der er det vigtigt nu igen. Indtagning eller udtagninger. Jeg har lige siddet og lavet noget med indtagninger, hvis I er i tvivl. Sådan der. Og jeg har mit garn, det kommer her bagved. Jeg skal strikke med den nederste pind, fordi det er her mine masker, de kommer fra. Så jeg trækker bare lige igennem, lader det andet hænge her. Og sådan der. Og sætter en markør igen. Nu skulle den her lyserød jo faktisk have siddet herovre ved omgangsstart.
Så den bytter vi lige om på bagefter. Sådan der. Har jeg sat den på den rigtige pind? Yep. Så. Den der. Godt. Så strikker jeg hen over min masker her. Det, der er rigtig smart, det er, hvis når man har strikket her den første maske, strammer man en lille smule, strikker man maske nummer 2, og så strammer man altså lige godt til. Sådan der. Og så strikker jeg bare hen over hele pinden her. Og jeg vil sige, jeg har jo bare sat mit af på 2 strømpepinde i hvil, fordi så er det super let at strikke henover. Nogle er så smarte, de har gjort det på en wire, sådan, så de bare lige kan skrue en strikkepind på, og så er de klar til at strikke. Så det er jo forskelligt, hvad man gør, og hvad man lige har liggende. Sådan der. Nu har jeg jo med vilje lavet mit løs nede i skridtet nu her, for jeg kan vise, hvordan at jeg kan stramme det. Og det betyder altså, at man får noget garn, man skal have syet ind på en eller anden måde. For vi har jo ikke nogen ende, fordi vi er kommet direkte fra, at vi har strikket. Så slår vi masker op i forlængelse af. Og ja, så er der jo som sagt ikke nogen ende at hæfte. Og hvad gør man så? Det skal jeg vise jer her lige om lidt. Sådan der, så fik jeg strikket en pind fri. Så hiver jeg bare lige igennem her. Og jeg hiver faktisk bare hele vejen igennem her, for nu er det lige meget det her ude siden. Sådan der. Så strikker jeg lige videre her. Her kunne det have været en fordel, hvis jeg havde strikket størrelse 3 måneder, og det er ikke strikket til lejer i den største størrelse. Fordi så er det gået hurtigere. Men jeg håber, at I har tålmodighed og har en god kop kaffe. I har også siddet og hørt mig ævle. Sådan der. Men det er fedt at se, at der er så mange, der faktisk har strikket færdigt og er i gang med par nummer 2 og par nummer 3. Og ja, det er dejligt at se, synes jeg. Sådan der. Nå. Mette, hun siger så, apropos wire-udskiftelige pinde. Hvis jeg skal finde et godt sæt med spidse pinde og god overgarn, hvor garnet ikke hænger fast, og en wire, som er god til Magic Loop, hvad skal jeg så vælge for et sæt? Jeg foretrækker personligt, Nitro Royal. Det er mit favoritsæt. Og så har jeg jo så alligevel lige, lidt når det kommer til de her tynde wire. Fik jeg snoet det alligevel? Det gjorde jeg måske. Så kan jeg rigtig godt lide, Addis tynde pinde. Det kunne være, vi skulle strikke en af bluserne i bogen. Ja, det kunne der være. Der kommer en knit-along mere i efteråret, skal jeg skynde mig at sige. Måske lige sensommeren. Så sådan, så vi er klar. Nu laver jeg jo bare min omgangsstart her, fordi man bestemmer jo lidt selv, hvor man har sin omgangsstart henne. Sådan der. Skal jeg lige se, hvad der gik galt her. Fik jeg virkelig snoet hele baduljen? Det gjorde jeg. Det var meget flot. Ja. What to do? Altså enten så skal jeg lige strikke baglæns igen. Eller også så skal jeg lige se her. Fik jeg snoet det? Eller er der bare lige sket en lille fejl her? Nu skal jeg lige have tungen lige i munden her. Jeg synes ellers, jeg var meget påpasselig. Kender I det? Man synes, man er meget påpasselig. Jeg strikker lige baglæns. For jeg fik snoet, det kan jeg se. Jeg beklager. Velkommen i klubben. Ja, altså jeg ved ikke, om I har det ligesom mig. Nogle gange, så bliver man bare glad for at se, at andre også begår fejl. Jeg har snoet det, ja, jeg har. Jeg har prøvet på at bilde mig selv, når jeg ikke har snoet det. Og jeg, hvis I ikke havde set med, så kunne jeg også godt have fundet på at strikke et par omgange. Bare for virkelig at erkende, at det blev en Möbius. Kender I det, man strikker en sweater, så tænker man, den bliver måske lidt til den stramme side, eller det der, det ser lidt stort ud. Og så i stedet for at gøre mere ved det, så strikker man bare videre.
Mette, du siger, at jeg skal jo koncentrere mig om mere, og jeg andre siger bare stille, så jeg bliver klar. Og så, lige sådan hun siger, ej, det er skønt, at det ikke kun er mig. Ja, altså jeg har tit dobbelt glæde af garnet, men får virkelig, virkelig, virkelig glæde af det her garn her. Når du har lige lavet det sådan her også. Ja, men det kunne også bare være, at vi skulle skrive, at det var en møbler strømpebuks, og så må man selv finde ud af, hvordan man vil bruge den, når man skal have den på. Sådan. Skal jeg lige have den her op på pinden. Så. Nu er det blevet noget værre snoværk. Så. Dip, dip, dip. Ja. Så hæver jeg også pinden ud. Kender I det? Jamen, det skal være alligevel på de der ekstra pinde. Så hiver jeg bare lige hele pinden ud. Sådan der. Ja, I får noget for pengene i dag. Det er jo uld, så man hiver bare. Sådan der. Når jeg har tabt maskerne, som jeg har gjort nu her, så er jeg sådan lidt ligeglad med, om de vender rigtigt på pinden, for jeg strikker dem bare, som de nu ligger. Så kan jeg se, om jeg skal strikke dem drejet ret eller drejet vrang. Så det får I også at se nu, hvis der er nogen, der vender forkert. Lad os vende en forkert med vilje. Sådan der. Og også, hvis jeg taber en maske, så samler jeg bare lige hurtigt op. Ikke noget med at sidde og fifle for meget med det. Jeg ordner det, når jeg strikker tilbage hen over det igen. Og også hvis jeg ikke lige får strikket ordentligt ind i garnet og sådan noget der. Puha, det er jo sådan bare en mindre detalje. Det gør ikke så meget. Sådan der. Og så man kunne også have været mere ordentlig, når man gør det her. At man så havde gjort sådan her. Nu viser jeg den ordentlige metode. Kunne I overhovedet se, hvad jeg laver her? Nu her, mens jeg prøver at rette alle mine fejl og sno alting ud samtidig. Sådan. Jeg har virkelig fået det snoet. Jeg er meget glad for, at jeg havde besluttet mig for, at alle de her videoer her, de skulle bare ligges rå ufiltreret på YouTube også. Så ved jeg ikke, om man skal lægge den under comedy måske, i stedet for DIY. Altså, gør det selv af håndarbejde, så kan man måske lægge den under comedy. Denne her. Sådan her. Nå, ja. Normalt, når jeg lige skal bare en omgang tilbage, så hiver jeg faktisk ikke pinden ud, så gør jeg bare lige sådan her. Fordi det kan jo gå lige så hurtigt. Og nogle gange faktisk hurtigere. Jeg gør det ikke, hvis jeg skal have nogle omgange ned, så gør jeg det ikke. Så hiver jeg bare og travler. Og så kan jeg nogle gange finde på at sætte en hjælpetråd ind. Så. Hvor I ved, hvor man bare lige syr ind igennem maskerne. Skal jeg linke en video til, hvordan man gør det? Bare lige et ettal i kommentarfeltet. For jeg ved, der er nogen, der sidder og strikker, så skal man ikke bruge for lang tid på at skrive for lange sætninger. Et ettal, hvis man siger ja. Så hvis der kommer mere end 7 ettaler, det er halvdelen af dem, der ser med lige nu live, så linker jeg en video op. Sådan der. Hud op. Det lykkes. Sådan. Altså jeg kunne næsten lige så godt have nået at strikke alle mine centimeter, jeg manglede der. Så prøver vi igen. Den her gang, så tror jeg, jeg venter med at sætte min markør herover. Det er jo rygende. Det gør vi. Det klingende ja, hedder det. Sådan der. Så laver jeg mit 8-tals opslag igen. Jeg har garnet her bagfra. 1. Se, nu tog jeg den nedenunder fra i stedet for, fordi det var ligesom det, der gav bedst mening, når den kom her. Den kom jo fra øverste pind. Så går jeg nedenunder. Og det kommer jo an på, hvordan man lidt har taget ud i sine ben, når man har gjort, som det står i opskriften, eller man har kommet til at gøre det spejlvendt, som jeg har gjort. Ja. Så jeg, nu, fordi jeg startede nedenunder, så skal jeg jo slutte her ovenfra. Og det gør jeg her. Sådan der. Godt. Og så vender jeg den om, fordi så er jeg klar til at strikke. Godt. Nu prøver vi at se, om det kan lykkes, uden at sno. Den her gang, så sætter jeg ingen markør, for jeg tror måske, det var det, der gik galt. Og jeg sluttede her nedenunder, så kan jeg lige køre den op og lægge den ned her, for så bliver den ikke væk, min snor. Det er min hele maske, det der jo. Og det er her, det er den nederste pind, jeg skal strikke med. Og
skal vi lige se her. Nu trækker jeg det hele ud, så jeg ved, at jeg gør det rigtigt. Vi er enige om, at der ikke er noget, der er snoet nu. Der er ikke noget, der er snoet nu. Godt. Nederste pind. Nederste pind. Prøver vi at se, om det lykkes. Sådan der. Og så strikker jeg lige hurtigt. Og ikke gør mig umage med noget som helst. Andet end, når der lige kommer en maske, der ligger forkert, så skal jeg lige have den vendt rigtigt, så I kan se, hvordan jeg gør det. Jeg ved, der er nogen, der strikker med her, der har lavet... Jeg ved, der er masser, der sagtens kan det her, og sagtens kan se det. Men jeg ved også, der er nogen, der strikker med, der er relativt nye strikkere, og der er nogen, der strikker med, som der har lavet strikketøjet ligge i mange, mange, mange år, og lige skal have genopfrisket lidt. Så det er for deres skyld. Og hvis man sådan tænker, det kan jeg da godt, så er det igen, det er den samme regel som altid. Så tager man bare lige en tår kaffe. Så. Jeg synes, det var så hyggeligt, Elsebeth, du lagde op i weekenden, da jeg gik live. Der lagde du op, at du var klar med kaffe og hygge. Mm. Så. Og der. Sådan der. Kan den lige strikkes. Sådan der. Så er Annette også med. Hej Annette, velkommen til. Det her, det er dagen, hvor vi går over i strikke comedy. Det er der, hvor Charlotte, hun strikker flest mulige fejl på en time. Uden det med vilje. Sådan der. Fordi jeg strikker Magic Loop her, så sørger jeg lige for at køre min wire op her lige og stramme til. Sådan så den er tæt på min pind, når jeg strikker. Og så har jeg en, der ligger drejet ret. Bum, så strikker jeg bare lige der bag. Og så strammer jeg lige godt til her, når jeg strikker maske nummer 2. Fortsætter. Så. Jeg tænker, Katrine, du sidder også, du sidder 100% og arbejder, det ved jeg, jeg kender dig. Så, men du sidder garanteret og griner lidt nu. Det kunne jeg godt forestille mig, fordi det her, det kunne også ske for dig. Sådan er det nogle gange. Katrine, hun arbejder lynhurtigt, og hun er en af dem, jeg kender, der strikker aller hurtigst. Så kan jeg godt forestille mig også, at hvis hun sådan lidt ligesom jeg gør, sidder og snakker nu her, man er i strikcafé, det kender I, så sker de her ting. Det er der, de sker altid. Man skal næsten altid travle op, efter man har været i strikcafé. Det er super hyggeligt, men man skal tit travle op bagefter. Så får vi at se, om jeg har snoet noget den her gang. Det ser ikke sådan ud. Yay, det ser rigtigt ud. Kan I se det? Det så rigtigt ud lige med det samme. Så i det øjeblik, der er noget, der ser forkert ud, så er det jo forkert. Så Art, du har dit barnebarn til at se med. Ej, hvor hyggeligt. Hygger han, hun sig. Se, her der ligger masken. Jeg strikker den bare helt almindelig ret. Og det er jo det der med, nu håber jeg, at jeg har husket at gøre noget af det løs med vilje. Ellers så må vi lige se på det bagefter. Sådan der. Og nu sætter jeg en markør. Sådan der. En orange. Jeg har tre orange, og så har jeg en lyserød, fordi den lyserøde her, nu er det uden for skærmen, den lyserøde bliver min omgangsmarkør. Sådan der. Jeg lærker, hun hygger sig. Ej, hvor godt. Det var godt. Kan hun strikke? Fingerstrikke måske. Eller hækle. Lav pomponger. Har hun, ja, og så næste spørgsmål. Har hun vinterferie? Fordi så er jeg lidt misundelig. Jeg har nemlig ikke vinterferie. Men Leia, hun har i uge 8. Men mor og far har ikke. Så vi arbejder på skift der. Vi er jo begge to selvstændige. Så vi løser det bare. Så må man arbejde lidt om aftenen jo. Og i en uge. Og på skift. Så det bliver ugen, hvor jeg ikke får svaret mange mails. Hvis nogen undrer sig over, at de ikke får svar på mail. Så. Sådan der. Så er vi lige ved at være her om igen. Jeg er nødt til at strikke en helt fuld omgang, inden at jeg kan vise, hvordan man kan stramme op. For ellers er der ikke rigtig noget at stramme op i. Sådan der.
Og man kan tydeligt se, når man kommer til, hvor man skulle sidde med køer, hvis man har sådan tænkt, åh, jeg når ikke at sætte dem først, og det så også besværligt ud, det der med at sætte dem. Så vent med at sætte dem, til I strikker den første omgang. Det er utrolig nemt at se, hvor de skal være henne. Og det med indtagninger til skridt og sådan noget der, det behøver jeg ikke at vise jer, fordi det kan I jo for toen og for hælen. Så fingerstrik, og så øver I hækling og strik. Og hun har vinterferie. Skønt. Og du har haft problemer med at forstå, hvilken markør der var 1, 2, 3 og 4. I virkeligheden, så er det ikke så vigtigt. Og det skal jeg fortælle, hvorfor om lidt. Men det er jo bare det der med, når man skriver en opskrift, så skal det ligesom stå der. Sådan der. Så sætter jeg min omgangsmarkør. Det er markør 1. Den er ved omgangsstart, altså der, hvor man slog op til at starte med. Sådan der. Og så strikker jeg bare lige hen over de her. Jeg har ingen idé om, hvor mange jeg har slået op, men jeg har slået nogen op. Det er jo godt, du løste det bare. Det er lige præcis, og det er jo derfor, at når man strikker, man løser det bare. Sådan der. Og så havde jeg lige sådan en lille ekstra en der. Kan jeg vide, hvorfor jeg havde den? Det ved jeg ikke. Der må jeg have lavet et eller andet. Og så sætter jeg en markør igen. Se, nu får jeg i hvert fald noget, der er løst, når jeg havde den der ekstra en der. Jeg har garanteret slået en ekstra omgang om pinden, da jeg skulle starte det op. Det skulle ikke undre mig. Det er også sket før. Sådan der. Kan I høre min maskemarkør, der går på? Det kan jeg nemlig. Sådan der. Godt. Jeg røg ud af skærmen, jeg beklager. Det her, det er bare... ja, jeg ved det ikke. Strik derudad. Sådan der. Og lidt beskidte negle. Så det er uldnegle. Det er orange uldgarn, det der, hvis man er i tvivl. Så nu har vi sat at køre 1 og 2. ja, det er ren terapi, det er rigtigt. Det er glatstrik, det er bare rundt og rundt og rundt. Det bliver ikke bedre. Så. Forresten, før da jeg foreslog nyt på Royal pindene, så skal jeg skynde mig at sige, min mand, han foretrækker dem ikke. Han synes, de er irriterende. Men han synes også, de her er irriterende. Kan I gætte hvorfor? De er særdeles træls, hvis man ser sådan en god serie, og man så hører den her lyd hele tiden. Jeg ved ikke, om den går i mikrofonen. Den der. Og ja. Det er netop fordi, at Nitro Royale, de har sådan en metaltip. Og ja, de larmer nemlig. Så hvis man strikker, og man har manden siddende hjemme i stuen, og han synes, den der klik-klik-klik-klik-klik lyd, den er irriterende. Så er det måske ikke den pind, man skal vælge til tv-strik. Jeg forsøger til tv-strik at vælge træpinde uden tipper. Altså uden metaltipper. Men så er jeg lige ved at teststrikke sådan en enhjørningetrøje fra Thea Vaskevulanit. Hun har lavet den fedeste enhjørningetrøje. Den linker jeg altså også lige til heroppe ovenover, fordi den er simpelthen alt for fed. Alt for fed. Sådan der. Så kan I se det her. Det er omgangsstart. Eller ikke omgangsstart, men det er den sidste markør, der skal sættes her. Sådan der. Der larmer den. Så ja, nitpro 3, de små korte, lige præcis. Sådan der. Så strikker jeg lige lidt henover her, og så kan jeg vise lidt, hvordan jeg strammer op. Og så viser jeg det endnu mere i næste video. Fordi, ja, den er skøn, ikke også, Heidi? Ja. Heidi ved præcis, hvad det er for en trøje. Jeg vidste også, at du ville også elske den. Det er lige dig. Så... Men hvad hedder det, når jeg er nået noget længere, det vil sige, når jeg lige har travlet op og nået lidt længere, så viser jeg i den næste video, jeg går på en gang mere i denne her uge her, og det er for at vise vendepindene hen over, rumpen. Fordi der vil jeg lige komme lidt ind på, hvad nu hvis man har et barn, der har, stofblæ, så skal man jo tage højde for noget. Men man kan allerede nu her gøre lidt, og nu tager jeg bare lige. Man tager en strikkepinde, og nu skal jeg lige heroppe, hvor I kan se. Og så kan man næsten se her maskerne. Man kan næsten se, at her der kan jeg lige stramme i lidt. Så kommer man ind på, hvad vej vil man gerne stramme. Og nu kunne man tro, at den her den hører til noget. Det gør den jo ikke. Det er min
mit ben herover, og derfor vil der også hele tiden være et hul herover, fordi man har benet, man har sat til her. Så det forsvinder, når vi hæfter den. Og det viser jeg, når vi når til montering. Men I kan bare se her. Det jeg gør, det er, at jeg bare lige så stille og roligt. Og det her, det skal man ikke skynde sig med på nogen måde. Går man ind og hiver lidt her. Så. Nå, nu vågner hun, lille Laja. Hun drømmer. Så kunne jeg lige høre, hun lå der. Sådan der. Kan jeg lige se, at det var noget forkert, jeg fik fat i her. Så. Ej, vil teenageren ikke have en? Det forstår jeg ikke. Det forstår jeg simpelthen ikke. Og hun laver dem jo ellers pænt højt op hende til jer. Så skal jeg have fat i den her. Man må ligesom bare sidde her og nuller lidt med det, kan I se. Kan I se, hvad jeg laver? Og man skal også passe på, at man ikke gør det for stramt. Så man må ikke stramme det for meget, og det må heller ikke være for løst. Men I kan godt se, at der kommer ligesom noget her. Og det er altså bare at sidde og prøve at finde, og hvor skal jeg så hive hen næste gang? Og jeg vil sige lige nu her, at jeg sidder og ser gennem et kamera. Så det er ikke helt nemt at se. Men det gav god mening, ikke? Prøv at se her, hvor meget jeg allerede har hævet her i den her. Sådan her. Og det gør jo så, at det ser meget, meget pænere ud her for retsiden nu. Sådan der. Så det var, hvordan man strammede op. Det her, det bliver det, jeg når at vise i dag. Og så går jeg live igen i weekenden. Vi har gæster lørdag, så de tager hjem måske søndag. Jeg svarer lige bagefter, Katrine. Jeg kan godt se din besked her. Hvad hedder det? Så jeg lægger lige et besked op senere, om det bliver søndag ved hendes lur, eller om det bliver søndag aften. Så det svarer jeg på senere. Så du kører det ekstra tråd ud mod siderne til masken helt ude på buksebenet. Ikke? Jo, jeg kører den helt herud til, hvor det er, at jeg ikke længere kan køre den ud med mit 8-tals opslag, fordi det stopper jo her på et tidspunkt. Så kan jeg ikke rigtig trække den længere, og så hæfter jeg den bare herude. Og det skal jo vise, hvordan jeg gør, for det er jo her, jeg også har sat til. Så der kan man også have lidt problemer med, at det ikke er blevet helt stramt her. Man kan stramme til meget endnu, og det man gør, det er, at man simpelthen bare sidder og hiver lidt i det her forsigtigt. Jeg kan personligt bedst lide at bruge sådan en nål her, og jeg holder den sådan, ja, jeg ved ikke, hvordan man skal sige, jeg holder den i hånden. Og så sidder jeg bare og fifler lidt med det, indtil jeg synes, jeg har det på plads på den måde, som jeg har gjort nu her. Og jeg gør det bare så langt, at jeg ligesom kan trække den herover af. Nogle gange så kan man komme lidt forbi hullet, afhængig af, om man har gjort det fra den rigtige side. Ja, jeg hæfter nemlig. Og så, det er jo ikke sikkert, at jeg kan hæfte denne her tråd, men så vil jeg vise jer, hvordan, afhængig af, hvor lang den bliver. Jeg gør det samme igen her bagefter, når jeg har strikket benene lige lange. Så kan man sy den ned, og så viser jeg, hvordan jeg hæfter, hvor jeg syr den ned. Det skal jeg nok sørge for at få lavet den samme fejl igen. Så, men tak fordi I så med, og hold øje med, om jeg går live lørdag, eller nej, søndag middag, eller søndag aften. Så du har strikket hen over 8-talsmaskerne og det ene ben, inden du satte det andet ben på. Yes. Og der har du fået dit helt tæt. Super godt, Lisen. Og det er altså også bare med 8-talsopslaget her, det er et spørgsmål om øvelse. Jo flere gange man har gjort det, jo pænere bliver det. Og nogle af dem, der strikker Magic Loop, de har også bare lavet maskerne stå åbne her, de skal sy sammen. Og det skal jeg også nok komme ind på under monteringen, hvordan man gør det. Så tak fordi I så med, og have en rigtig, rigtig god aften. Jeg glæder mig til, at vi ses igen i weekenden. Hej hej.